Hvad laver vi? Vi optager en video, for at se, om vi kan finde ud af at bruge det her modmængder noget. Okay. Ellers hoved bliver kommet af. Ej, den er der lige. Nej. Giv de gamle grene. Hvad? Undskyld. Eva, kan du tage et skridt til den side? Okay, ikke så meget. Sådan, nu står jeg i midten. Overlevet. Kan jeg godt finde. Videregivet. Gamle grene. Niveauet var meget højt. Jeg oplever mine lår. Katse. Ja, Det er jeg ikke så klog, at jeg ved. Hvorfor griner du? Det er fordi, jeg synes, vi er en spidser. Jeg elsker hvide. Ja, vi stormænd, vi er højtagtede i samfundet, fordi vi vikinger går meget op i vores religion og kult. Og vi er de eneste, der kan udføre gravritualer og læse runer.